Og det var næsten sådan, at det måtte opstå. Og ved du hvad, det kommer ud af den første fejl, Mads Justesen laver i den her fodboldkamp i en duel. Statshopjen. Der ser vi den, og der skal han lave et frispark, Mads Justesen. Vi har vendt af, og så er det altså godt sparket ind af Silas Songani. Skruer sit andet sæsonmål. Skruer også dengang det stadig var sommer, og Sønderjyske havde besøg af Randers her i Haderslev. Og så kan jeg jo skulle sige lige, da Songani han fik den der friløb, og der er en af de ting, som man... Songani, men den der, Poul. Hold da helt op, der har vi bare lidt på hatten, og det tror jeg også, Lars Søndergaard gør. Jamen, det er jo en fantastisk start for Sønderjyske. Songani brager den bare ind, og der er jo spillet ganske få minutter anden halvleg. Ja, dog, men der var et mål, der hang i luften, men det her, Poul, der havde ikke lige set komme. Nej, det havde jeg ikke. Altså, det er jo ikke en stor chance. Det er så helt forrygende godt sparket ind. Vi har set ham on and off tidligere også set ham ramt godt, men det der, den er ramt, som jeg ved ikke hvad, det er, ja, det er fantastisk. Jamen, han laver jo de her riv en gang imellem. Jeg husker, hans, var ikke hans debut mod Vestjylland, hvor han også satte den ind, og ja, satte den ind mod Hobro, præcis, her i første hjemmekamp i årssæsonen, så, men han har ikke spillet en god kamp. Han scorer sit første mål i denne her sæson. Det kan godt være, at han har tekniske mangler, Esben, men det er det ikke opfattet. Ja, altså, det er jo, så er de jo heller ikke større. Jeg mener mere, at han er bedst med rent teknisk, og han har frontmål, og det ser vi jo også her. Farten med og drevet med bolden, fantastisk afklarethed omkring, hvad han vil. Den er der bare. Det er et fornemt mål af Songani her, og viser, og en fantastisk jubelscene også, og viser virkelig, hvad det er, han er med for. Ja. Fornemt mål. En hertebred mur. Songani! Den går i mål! Sønderjyderne ud i en og igen! Silas Songani krydrer sin fantastiske forårsform med en udligning i tillægstiden. Ja, så er spørgsmålet, hvor gik den igennem? Går den igennem der, hvor de har placeret to spillere? Fordi jeg synes, jeg kunne høre nærmest, at den ramte en på vejen. At det er en sønderjyske spiller. Der åbner sig op. Det får vi måske svar på lige om lidt, når vi får det fra en anden vinkel. Her kan vi måske se det. Sparket her, ja, det er muren, der ikke i hvert fald holder niveauet. Er det Frank Hansen, der vender ryggen til? Er det Ron Seve, der også vender ryggen til? Det er i hvert fald sjældent godt. Men der er ingen tvivl om, at som målmand, der ved du, hvor hans spark kommer. Sønderjyske stiller op, Marien Skender inde på kassen, kommer en 4-4-2-formation. Lars Søndergaard og kompagni, det med Bjørn Paulsen til højre, Daniel D.C. Christensen til venstre, Pierre Kanstrup, der er lejet i Fredericia, inde centralt sammen med anfører Niels Lodberg. Silas Songani, en af de nye spændende folk, ligger på højre kanten. På venstre kanten er det Johan Absalonsen, centralt er det Halgrimur Jonasson og Adama Guira helt fremme, altså Tommy Beckmann og Rafael Okocie. Og så får vi altså Okocie. Det kan også blive løjet, hvis der er Tommy Beckmann i muren. Forlov og flytter! Fantastisk scoring af Silas Songani. Ah, det er jo helt vildt det her. Det er fuldstændig vildt. Bakker den forbi muren i jorden. Ind og snyde Thomas Mikkelsen. Og 4-0 til Sønderjyske. Sådan så det ikke ud efter. Ja, hvad var der gået? 45 sekunder, Poul, da Ofeta havde en kæmpe chance. Fantastisk. Lidt højere end den her gang. Kommer den der, Songani! Åh, det er flot! Okocie sæver fuldstændig umarkeret ved bagerste stang direkte ind i det fremragende hjørnespark fra Silas Songani. Så to Superliga-debutanter altså i fornemt samarbejde her. I et vejr, der sikkert ikke passer nu.